Altså venskabet på en efterskole, det er noget stærkere end i en folkeskole. Ja, alle er søde ved hinanden. Det er ikke sådan nogen, som bliver holdt vildt meget ud fra eller noget som helst. Det er jo dejligt. Det vil jeg i hvert fald gerne have. Sådan, når man går ud af skolen, så snakker man måske stadigvæk med nogle af dem, som man egentlig kendte, da man var mindre. Der er super god stemning, der er der. Og det er også vigtigt, tror jeg, for at man kan få det hele til at fungere. Men alle er gode venner, så det er rigtig godt. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. Den daglige kultur er præget af stor hjælpsomhed, vil jeg sige. Det er præget af en forståelse af hinanden. Man skal også gå hen og snakke med den, som ikke lige er den allerbedste veninde. Jeg blev glad, jeg blev mere mig selv, jeg tør noget mere, efter jeg kom hernede, synes jeg. De unge mennesker er sådan meget individuelle, og vi har også en gode snak med dem, når de kommer til starten. Det her med at være egoist, fordi det er der mange af de unge mennesker, der er, og som egentlig skal lære fra bunden af, hvad vil det sige at arbejde sammen. Selv stop. Der, okay, ikke mere. Vent lidt, Simon. Simon, vent lidt. Altså, jeg ved godt, fællesskab det er en kliché at sige og så videre, men fællesskabet er enormt vigtigt, og det er afgørende for os i hvert fald på Adventure Efterskolen, at de får lært, hvad vil det sige at være fælles om nogle ting. At få det her ansvar over for hinanden, i stedet for bare at tænke på sig selv. Yes, and then I can write it down. Så en lækker atmosfære, helt klart med hjælpsomhed og forståelse indbyrdes eleverne imellem, og bestemt også i den relation, der ligger mellem personalet og eleverne. Jamen, jeg tror, det er, fordi vi kender dem, og vi ser dem i spisesituationen, og vi siger godnat til dem om aftenen, og de kender også os. Altså, vi har mulighed for at opdrage på dem hele tiden. Det er jo en helt anden måde, man bliver undervist på hernede, fordi at her er det ligesom om, at elever og lærere, det er også ligesom venner, eller sådan, vi er her for hinanden på en helt anden måde. Wie ist es so, in einer Internatschule zu gehen? Es ist schön, man wird hier einfach aufgenommen. Altså, jeg kan meget bedre lide at være her på efterskolen. Der er sådan lidt mere styr på det, og alle er også sådan lidt mere motiveret for at få undervisning. En folkeskole, hvor halvdelen af klassen sidder og snakker og sådan noget. Det er super. Altså, lærerne er så meget med i det, man laver. Altså, de er lige så meget med i det, som vi elever er. Nu er det her klar, Sara. Så nu pilker du bare deroppe af, og sikkerheden den er i orden. Så det er jo klart, at der skal være et tillidsforhold i en eller anden udstrækning. Jeg kunne også bare sige, at de skal, og så kan de gøre det med bævende stemme. Men de skulle gerne gøre det, fordi at de gerne vil, og fordi de synes, at det er sgu spændende det her. Det synes vi, det er sjovt. Det skulle gerne være det, som skinner igennem. Efterskolen er nystartet, men alligevel gammel. Har før hed Bror Lands Efterskole, men der var så et forstandsskifte, og det betød, at der var mulighed for at skabe noget nyt. Og det gjorde vi i fællesskab med personalet og bestyrelsen. Der valgte vi faktisk at hive rødderne op og skabe en ny efterskole, der hed Adventure Efterskolen, med begrebet adventure som bærende søjler i hele vores koncept. Ja, og så skal vi have lasagne med flyt og salatbar. Som tiden ser ud, og også er lige nu, jamen der er det krævende, at vi specialiserer os, fordi de unge mennesker, som der er bagved, de vil have en helt bestemt vare, og er det ikke den vare, der er leveret, så finder de en anden efterskole. Og så sætter du dig i scenen og skubber hele systemet så højt op, som du kan, og så træder du op og hiver ned samtidig. Og den vare, de så eftersøger og får her, det er den her adventure-vare. De får en tilværelse eller en hverdag kombineret med boglig højt niveau. Det er kombineret med adventure-sportsgrene, eller hvad man skal sige, hvor vi prøver at fokusere på det lidt mere ekstreme. Klatring og dykning og GPS-navigation, sejlads, surfing, svømning. Prøv lige at køre ud igen. Hvor var I henne? Vi var deroppe, nummer 2 på det, hvor I kom ud. Op ad vejen der, ja. Så drejede vi ind. Og så har vi en gren, også, som vi også kalder Adventure, en Adventure Creative, hvor det er mere designerdelen, kunstnerisk udfoldelse, glasfremstilling, kunst, smykkefremstilling osv., der er mulighed for. Så det er de her 4 er det faktisk, fordi der er outdoor, aqua, creative og race, som er de 4 søjler i vores adventure-begreb. Og det er de udfordringer, som de får kombineret med en hverdag fyldt med boglighed og fyldt med gymnastik. Hvorfor jeg valgte det var nok fordi, at jeg trængte et år sådan lidt mere fri end almindelig skole. Jeg tog 10. klasse, fordi så tog jeg min... jeg havde gennemført min afgangseksamen, og så ville jeg lige have et afslapningsår eller sådan noget.
efterskole, det var lidt mere spændende. Der er en masse nye mennesker at kende. Prøv at være hjemmefra. Jeg synes ikke, der var så meget action over folkeskolen længere. Og nu havde jeg gået der i 8 år, og nu synes jeg, der skulle ske noget andet. Og så vil jeg gerne ud og prøve noget, hvor der var udendørsliv, og der var stadig konkurrence i det. Der er opvisninger i gymnastik, og det var noget, jeg synes om. Mig og mine forældre, vi var inde og kigge på efterskolen på nettet, og så ligesom om den sagde bare, det skulle bare være det. Og så, ja, det har vist sig at være det rette valg. Hallo, må jeg give slip nu? Ja! Wow! Shit, man! De får en masse muligheder med sig, som de aldrig glemmer. Så oplevelserne kombineret med det sociale, det her med at være sammen med andre og fællesskabsfølelsen, får de i hvert fald med. Sammen med meget mere. Vores GPS er gået ud. Man får prøvet nogle ting af, som man ikke selv ville have som man ikke havde ressourcerne til, og man ikke havde redskaberne til. Og det har de på en efterskole. Nu skal vi op og drikke kakao i 20 meters højde oppe i en trætop. Til foråret, der skal vi op og overnat og være deroppe et helt døgn. Så de får nogle solide oplevelser med hjem, og et super kammeratskab af at være så tæt og være afhængige af hinanden. I virkeligheden så stopper vi nu, og så skal I hjem og vaske cykler, og så skal I til. Se, jeg bankede mit knæ eller min fod. Ja, jeg styrede det sgu også. Jeg smadrede knæet. Jeg lå sådan her over cyklen. Skal vi hjem og være cykler? Vi skal være cykler. Og så skal jeg op i bad. Nej, jeg skal til Lanker.